Heidi Sofia. Heidi Kasper for Tamagot. Har du lige 2 minutter? Nej, egentlig ikke. Jeg er lige i gang med noget vigtigt. Jeg sælger de her super gode tamponer, som bare er så dejlige. Du mærker dem slet ikke, og de er super billige. Hos ligesom dig. Hvad sagde du? De er super billige. Jeg er desværre ikke interesseret. Din fucking fede møjsug, du er kraftedeme så sur, du er så grim, man skulle tro, at din mor har haft en affære med en fucking hest. Din fucking feltmadras, mand. Hold kæft, hvor er du lige grim at se på. Tal fucking ordentligt.